Min far, ikke? Han er den første, der fik den nyeste motorcykel. Og den er vildt hurtig. 1000 kubik. Og min far, han er lige blevet chef for et firma. Et rigtig, rigtig stort firma. Men min far, han var den aller sejste, fordi han har stoppet med at drikke. Det giver respekt at gøre noget ved sit alkoholproblem. Tag første skridt på hope.dk.